Og så sænker vi ellers i hvert fald det rent spillemæssige niveau en anelse, men vi bliver fortsat ved fodbolden. Mogens kommer forbi et noget specielt fodboldhold fra Hirtshals. TV2 Nord og Andelskassen præsenterer Mogens kom forbi. Øj, det var noget en bulervej, den her. Sådan. Så er vi her. Jeg har fået en mail fra en fodboldklub, der hedder FC Domino. De skriver: Hej Mugge. Hej Mugge. Vi er en udbrydergruppe fra andre lokale fodboldklubber her i Hirtshals og omegn. Ofte sagt med en meget negativ holdning. Og det vil selvfølgelig gavne vores dårlige ry og omdømme, hvis du smed vognen forbi Edens Have, som er vores hjemmebane. FC Domino med Pride of Hirtshals. Her kommer de så. Molle, Baronen, Mivsen, Tiller, Nalle, Nussen, Vanger. Hirtshals stoltheder, men med et lidt blakke omdømme. Allan, du fløjter lige, når det går op. Men de er trods alt så stolte, at de før hver kamp hejser FC Dominos eget flag. Og så er det ind i Edens Have og varme op. Den er endnu ikke helt kampklar. Det er omklædningsfaciliteterne heller ikke endnu. Så der flytter I ind nu her? Ja. Tænk på at male det, så skal jeg noget klistermærke eller noget bogstav henover. Og er der varmt bad derinde, eller varmt vand derinde? Det er ikke nu, men vi regner meget stærkt med, at der sker et eller andet. Ja. Også igen via Mogens der. Ja. Så det er bare et spørgsmål tid. Så tager vi lige en runde her på. Træneren hedder Madsen. Han ved, hvad der skal til for at svinge pisken over et hold, der har fået et dårligt ry. Da det er benhårdt, er der nogen, der fejrer sig, så ryger man af. Der er der ingen problem. Kører du så hårdt? Ja, helt sikkert. På denne flotte solskinsaften over Edens Have er det svært at få øje på det dårlige ry, som holdet selv har fremhævet i invitationen. Og pludselig kniber det også med hukommelsen. Det synes jeg jo ikke, det er. Altså, jeg har ikke oplevet, at der er noget brokrøv. Nej, det tror jeg nu ikke. Det var mere for, at vi kunne spille på samme hold alle sammen. Altså på grund af, at vi var kammerater i forvejen. Ja. Og så, ellers så ville vi blive sat ud på fra CS6 til CS2 alle spillerne. Okay. Så er det også mere derfor. Nej, så heller lidt reklame for sponsoren. Nu kan se, at I har Hirtshals Andelsmejeri som sponsor. Ja. Er de glade for det? Det tror jeg nok, ja. Jamen, drikker I meget mælk på det hold her? Ja, det gør vi nemlig. Gør I det? Nej, det gør ikke det, vi drikker mest af. Okay, jamen, det er godt nok. Tak for det. Ja. Selvom TV Nord var lokket til Hirtshals på lidt falske forudsætninger, så valgte vi alligevel at køre forbi fodboldkampen. Og i dagens program kunne man blandt andet læse, at holdets nye spiller Jens Jensen har brækket benet. Så ham bliver der sørget godt for. Vi skal have fat i vores sponsorer, der kommer der med hasseklæde. Ja, det er en af store sponsorer. Han går op i det. Og ham, der går op i det, det er Vandkrogfisk. Han har noget at skulle have sagt. Det er ham, der så får jævnligt fyr, hvis ikke vi leverer os til. Det tror jeg. Han har fingre med i spillet. Synes jeg lige, I skal prøve at snakke med. Det er FC Domino svar på Donø, ikke? Det tror jeg. Champagne er på kølegutter. Kom nu. Med en gennemsnitsalder på lidt over 20 år vælter det ind med lokale piger til FC Dominos hjemmekampe. Ja, selv hundene i byen er klædt i Dominos farver. Men det når ikke engang at gø første gang, før gæsterne fra Ilbro Løgslev har bragt sig foran 1-0. For satan da. Har god bold ellers. Giv os lidt mere. Men så viser den spillende formand Kenneth Jensen vejen. Udligning til 1-1. Det kræver en skyller. Ikke fra sponsoren, men fra det lokale bryggeri. Husk nu, det er mejeriet, der sponsorer. Ja, vi skulle faktisk have haft lidt mælk i stedet fra. Og formanden fortsætter sit one-man-show. Ja da! Og bringer Domino foran 2-1. Ser ud som om de ikke er ordentligt i form, eller hvad? Ja, det kan du godt ret i. Der er mange, der træner hver gang, men det er sgu også mange forskellige hver gang. Ja, det skulle helst være. Så forstår hvad der sker nu. Der sker for meget rundt om med TV Nord og jeg var i Radio Hirtshals i går. Nu tænker jeg, at det bliver god aften Danmark i morgen. Nu må vi se. Ja. Sådan, det er god bold. Masser af trofaste tilskuere hver gang. Deriblandt familien Vandkrog. Fint, det er god idé. Fint, det er fint. Og så sådan nogle knejser, det er ikke også for mange forskellige hold, det er fint. Ja, at de kan finde sammen, ikke? Hej, hvor der en søn, der løber i. Ja, det er han, der er selvskrevet på holdet, det ved jeg godt. Men de er jo fint, fordi aldrig de skændes eller nogen ting. Det er et godt sammenhold, det er altid. Ja, han er god 19'eren der. Ja. Herovre, mand! Sådan der, ja. Sådan. Spiller godt, det er flot billede der. Ej, den for hård. Ej, for hård. Ja, du vil godt spille nogle penge sådan ved det klub her, når det er. Ja, ikke? det vil vi. Det er helt sikkert. Vi bliver ved med at støtte dem lige så langt, vi kan. Ja, det er godt nok. Og familien Vandkrog er klar med flere investeringer i klubben, hvis det bliver nødvendigt. Lige før halvleg et totalt vildskud fra den spillende formand. Ilbros målmand får solen i øjnene, og så fører Domino 3-1. Men træneren var ikke helt tilfreds. Vi bliver ved med at kæmpe derinde, og vi skifter bare løben, for jeg kan se, at luften den er ikke
Den er ikke så god, som jeg håbede på. Kom nu lidt! Og det der, Mikkelsen. Anden halvleg. Det går helt galt for Domino. Ilbro får scoret. Niller bliver ramt i dømt sted, og så var deres aften ødelagt. Det blev familien Vandkros også. Så se nu der. Se nu der. Nej. Det er for dårligt. Ja, det er fandme for godt. Helt galt går det, da tredje generation af Vandkros mister luften og må udgå. Og det der, Mikkelsen. Det bliver ikke sjovt at være min bukser i aften, hvis det bliver det her. Kom nu fremad! Men det blev ved og ved, og trænerens bukser kom til at lugte helt fælt, da Ilbro Løjsle scorede kampens sidste mål til 4-3. Det er skidt, jeg har stået foran hele byen og sagt, at vi vil vinde. Vi vil lige Europacup til næste år. Og jeg var i radioen i går jo, så den bliver træls at komme ud af. Storsponsoren, han var bestemt ikke tilfreds. Hænger træneren i en tynd tråd efter en kamp her, eller hvad? Det skal du så snakke med Don Ø om dernede. Er han smuttet? Det er ikke et godt tegn. De er væk. Det gør jeg nok. Det er ikke et godt tegn. Så tak for den her gang. I lige måde. Det var hyggeligt. Der var dog lige et hængerparti. Tredje halvleg. Sådan. Vi har fundet ud af, at jeres sponsor, det er Hirtshals Andelsmejeri. Så de har lige en trøstbremse her. Så vidt vides, er det første gang nogensinde, der skåles i minimælk i et herreomklædningsrum efter en fodboldkamp. Om det med mælken så har hjulpet på FC Dominos dårlige ry og omdømme, det lader vi stå et øjeblik. Men specielle, det er de med Pride og Hirtshals. Mogens kom